Naging main. Cycle. Yeah. Let's get creep. Skal jeg starte den der lille kniv igen? Skal jeg det? Nej. Torrent's Blade. King Torrent's Ring. Se mit build. Nej. Mama. Og jeg kan farme mit ku. Dejligt. Ja. Du har startet, ikke også? Jo jo, jeg har startet ku også. Altså som... Yep. Jeg vil ønske, det er ret sjovt at spille Smurf, fordi det er ikke så svært. Altså indtil den bliver level 30. Ja. Og så bliver det normalt igen. Hvor mange turrets synes jeg skal sætte bare sådan? 3. 2. Så se, det er omkring, Christian, når du prøver at glitch. Det er omkring her, du skal sætte dem, jeg er ikke sikkert. Du skal lige se videoen. Det er omkring der. Jeg forstår, om man skyder dem, så skyder den en gang. Så når den nærmer sig, så vinder den op. Så står den sådan her, eller hvad? Ja. Måske går den lidt længere overhovedet. Nå vent, jeg stiller mig. Jeg går lige sådan her. Jeg kan ikke nå at sætte 3, jeg kan lige så godt bare lade være. Har alligevel smite, jo. Jo, du kan godt nå at sætte 3. Bare give nogle basic attacks i stedet for Q, Alexander. Også. Okay. Bot behøver egentlig ikke leash, men... Heimerdinger er ligesom Shaco, han har ikke brug for leash. Just go bad. Bare gør sådan her til dem. Bare pink den væk, pink den væk. Smite den, smite. Okay, here we go. Du er stor en. Mit basic attack gjorde det samme skade som hendes kru. Fordi jeg har AD runer på. Fordi jeg ingen AP har. Fordi så går jeg direkte, jeg går direkte op til rød buff. Åh, okay, jeg kan købe runer endnu. Gør du ikke? Nej, du skal tage raves først, for ellers så går du i level. Okay. Jeg er egentlig ligeglad med, hvor meget hun poker mig. I can do it! Det var flot. Må jeg godt smite den her? Nej, den må du ikke smite. Du skal smite ved. Det er egentlig noget, man gør for at gå i level 3 over for at få sit smite helt tilbage. Jeg glemte at købe en potion. Jeg købte kun én potion. Jeg glemte at købe to. Sæt den der. Katta, hun auto-attacker minions. Hun går mere efter at poke mig, end hun gør for få en skid ud af farm. Fuck! Hvad er der? Det vidste jeg ikke, den gad at gøre. Lige meget. Hvad gjorde den? Hello. Tror du, jeg kan tage den? Har du smile? Nej. Ja, men du har ikke fået tower at snakke op. Det er lidt svært at gøre. Jeg kan godt sætte en tower, ja. Ja, det er derfor, det er dejligt, når man kan bruge det. Jeg skal ikke regne med, at det går godt der. Glitch-agtige ting. Her en boot. Og en potion. Og så kan jeg have rød buff. Jeg glæder mig til, at min Q den bliver sådan stærk op til 2. Ja. Lol, what? Okay. Se en af dem, der sidder og nørder hende hele tiden. Hvem? Kata. Nej, hun er godt god. Jeg havde bare glemt at købe 2 potions. Nu kan jeg godt tage den. Så det med, hvis du så ikke lige gad at heale sig der. Hun farmer så helt vildt dårligt. Hun går ikke engang efter minions. Måske hun har en bedre farm end mig, men det er fordi jeg passer på ikke at tage hver kugle af hendes. Du kan stadig ikke tage den. Hello. Nej, det kan jeg ikke. Måske skulle det går så dårligt. Ja. Skulle måske bare tage de små. Det gør jeg også. Det gik for en gang til bedre som mig, Annie. Jeg droppede bare toilet, hvorfor så var to de andre, da jeg gik ind i jungle. Det gør jeg også nu. Jeg tager bare lige en masse hele på til med mig. Det kommer til at gå så røv dårligt for mig, det gør. Ja, det er godt. Hvad helvede, mand. Du skal virkelig have held med dig. Jeg er stadigvæk level 2. Ja, det er flot, Christian. Ja, det synes jeg også selv. Det er fordi den skader meget på dine towers. Den rev min tower på 2 slag. Ja. Til gengæld kan jeg godt tage ulvene.
Ja, men det selv. De bliver jo også stærkere med tiden, og ikke med dit level. Sådan der. Nej. Ja, det tager sgu også aldrig i mit liv ned. Se hvem der har taget en camp uden at ja, næsten dø. Det er ikke engang ved. Åh, det er mod en Jax i botlane. Det er lige lidt liv før jeg går ind. Der! Og så er der fight. Can die this shit, come on. Ja! Ah, det går ud der! Skud, tower! Ja, jeg har mange flere på. Ja, jeg plaf den. Jeg har mange flere på, end dig, Katja, så... Du kan bare komme ind med de lort. Jeg begynder... Jeg trader med hende. Så gik jeg level 3. Åh... Oh. Så green. Fuck, hvis vi... Tror jeg kan tage dem her op? Åh, oh, Katja, du er heldig. Prøv, du skulle se hendes liv. Jeg er ligeglad med hvad hun skriver, du har kun 400 flash under over det der. Nej, fuck, jeg missede. Israel! Du er low, ah! Du er low level. Ja, ja sgu da mand, hvad andet, hvad har du regnet med? Hvad du har tænkt dig om? Nej. Hvorfor skulle jeg da det? Ja. Det gør jo ondt at tænke. Ifølge KH. Nej, det kan du dog godt huske. Det er det, han siger. Det siger han tit. Nu skal jeg i gang med noget, der går rigtig ondt. Nemlig at tænke. Ja. Nu er online igen. Jeg burde egentlig recall. Jeg har mange penge igen allerede. Jeg har ingen penge. Ej, du dør for tit. Jeg er ikke død. Jeg blev bare sagt det for det. Jeg havde den cooldown, der er på min ting. Okay, nu skal vi have fat i noget. Så nok kom til at gå. Nu begynder high medic og kan stacke sin turrets. Jeg glæder mig til at se. Er sådan nogen. Jeg glæder mig. Kan du ikke bare få noget free XP? Du har jo dit stun. Hvis hun prøver at dive til, så er hun dum. Jeg har min E-klar. Jeg skal bare have noget XP, så de skal bare dø dem her. Åh ja. Kom så dive, mand! Ja, for du har dit E. Jeg gider ikke engang laste det, det gider jeg ikke til. Nå. Må jeg ikke lige gå i level sådan der? Okay. Nu kan min Q-stacks for halvet, det bliver gode. Jeg så også glør med skyld på mig, men jeg mister liv af det, så kan jeg ikke farme mere. Jeg tipper. Jeg ved ikke. Hvad laver han? Nå, han ulte ned en bot. Åh, han fik faktisk yeah. Noget. Nice. Der er stadig... Skal vi YOLO bare lige sådan for sjov, prøv at se om vi kan lave bokken. Bare lige sådan for sjov. Lige her var der omkring. Ja, der. Ja, der omkring. Så skyder vi den der. Og du skal lukke den der ned, fordi... Du skal lige angribe, fordi den er der. Prøv at se. Der ikke virker den ikke. Jo! Jo! Jeg sagde det jo. Og den regen ikke dens liv, gør den. De mister måske lidt lige en gang. Jo, lidt. Fuck, hvor en fed bug. Det var det, jeg sagde. Den danser for dig. Nej, nu stikker den af! Du skal komme op og dø! Jeg har pinget SS. Det kan så være, det kan være, at du måske har prøvet. Fuck, hvor en fed bug. Den er ikke så nem. Man skal vide, hvor den skal sættes, eller så... Jeg satte den heller ikke helt præcis der. Nope. I only ping. Det tager for meget. Hvilken er måde som Hamidin og Jungle, så blød buff. Jeg havde også gået til at skrive SS og alt det. For jeg glemmer at skrive det. Det er meget nemmere at bare pinge, når de ikke er i nærheden. Nå, hvad ved du mig? Hvorfor gik jeg hende den runde her? Helt præcis. Jeg kan godt lide det. Nu begynder min Q at sække, så jeg kan sætte to turrets. Nu begynder det lidt mere. Oh shit, jeg er død. De sagde det, jeg synes. Du har rigtigt. Tror du, han tør at gå ind til mig?
Nej. Eller jo, de har to. I? Det var da vist ikke noget. Det største problem at gå ind til dig. Nej. Whatever. Jeg er fucking ej med den her jungle. Ja, det går godt. Ja. Hvad skal jeg fokusere på? Jeg tror bare starte med en void staff. Bare har du købt flaske? Jeg har brug for flaske. Men jeg sælger det nu. Hey, det minder mig om Jens Forum. Hvad? Nå, flaske! Jeg får vi ved jo alle sammen, stop ikke virker. Maybe flask is feed. Stop doesn't work, it's flask. Okay, nu begynder den, nu kan jeg godt tage rip off for helvede, mand. Tror jeg godt, jeg kan. Lol. Tag på det midt. Den her katte, hun er blevet fedt, fordi hun fik et dobbelt kill i midt. Eller i bot, fordi de mener, at man pinger inden min missing ikke er okay. Se de det? Yep. De sagde, at jeg skulle skrive det. Jeg er sgu da ligeglad med det. Man kan løbe også med bokken med ham her. Ja, det kan man også godt, men du, ja. Det mener du her. Ah, du jeg tror ikke det forkerte ja. Sted. Det skal, ja, så skal fuck? Du nok sætte det her omkring. Jeg kiggede ikke. Lol, jeg kiggede ikke. Christian, jeg kiggede med dig. Du. Det er nok. Oh. Det er det noget på mig, eller? Tror du, jeg kan tage en? Det er sådan et W's liv. W! Ja, yeah, bare multi for sjov. 100% sikker. Ah, det er 56! Ha, jeg fucked up bare after damage på dig, bit. Ja, fordi Red Buff After Damage er den bedste After Damage, man kan få i verden. Og nu er jeg gerne skridt igen. Okay. Bitch. Oh. What? Hvordan fik den? Der blev... Den gjorde din kugle. Min kugle ramte. Den gjorde endda skade, men den gjorde måske ikke nok. Eller så fuck mit liv. Ah, sådan! Christian, jeg kommer. Jeg har tæt bare ult. Bait. Bare bliv ind i busken, Nikolaj. Alexander, bliv ind i busken. Kommer. Der er tre der, vi er så døde. Baited! Vi er også tre næsten. Fint nok, jeg skal væk. Jeg er så død. Help me. Daniel, hvad tror du, jeg kører? Mhm. Christian, der er frikild, der er lige blevet. Jeg havde den før. Alexander sagde, jeg ikke skulle have den. Ja, men hvem er den nu, der er den bedste til at spille ham længe gang fra? Det er jeg. Ja, nemlig. Ja, jeg sagde også, at jeg skulle have den, men nej. Ikke den der. Selv den der. Reaver. Du køber Crystal and Flask først. Ja. Flasken er OP, du kan få. Og så den her. Du kan få 50 liv og 50 mana. Fordi den er fucking sej. Og når du ikke skal spise, når du er ved at vågne op igen, Daniel. Daniel, der ved du godt, der er en bug. Daniel! Nå, okay. Ja, så ja. Jeg ved noget, han ikke ved. Ja, fucking og flasken, den er altså ikke ret god i det her tidspunkt i game. Den er okay early game, men den giver altså kun... Hvor meget liv er det? Jamen, jeg har den bare sådan, fordi... 120 og 60 mana. Jeg gør den bare lige klar. Nej, vent. Tror du, jeg kan tage den her uden flas, uden den? Er du sikker på, den spawner? Jeg kan ikke lide, deres katte fik triple kill lige efter jeg gjorde. Ja, det gør den nu. Jeg har ikke løbet tør for mana en eneste gang indtil videre. Tror du ikke, jeg kan tage blå buff? Jo, jeg tror godt, du kan tage blå buff. Så du begynder altså at få lidt skade. Hun gør virkelig... Men den her katte... De der kills, hun har fået i andre lane. Den når ikke at regen sit liv. Nej, det var fordi du var for skadet. Men the rip off, der skal... Det er en mega fed bug. 40 bug.
Er det ikke sådan her omkring, her omkring? Her omkring, det skal stå. Åh! Du skal løbe på en one, løbe næsten kugle op. Jeg havde gerne kunne redde dig. Der er også en turret der, hva? Jeg har lyst til at YOLO ind. Er hun til klar? Nå, der er hun. Åh, hvis det havde ramt, faktisk. Så gøy. Ja! Det her, det er ret meget worth. Det vil jeg sige. Jeg fik 500 guld for det her. Putz, hvad kan jeg plus score? Har du plus? Nej, nej, du er neutral. Nej, jeg er neutral. 2-2-2-38. Nej, det går godt for mig. Det går bare bedre, end jeg troede. Det gik ikke ret godt for dig, early game. Nej, det skal også være særligt, mand. Hvis man nu ser væk fra dit early game, så har du, ja, så har du klaret dig okay. Mit Annie var meget bedre. Ja, det tror jeg også på. Annie Jungle. Du har også bedre abilities end mig, Jeff. Gør det med kæmpe med sådan. Ud af Miku, selvfølgelig. Men Miku, den er så squishy. Åh, alle de abilities. Jeg kan lige om lidt. Godt job. Her er tipper gå ned. Min tipper proxyer. Fuck, den tippede til mig. Min tipper skal solo Baron. Så Alexander, man kan gøre bug med alle jungle monster jo. Det stort set. Hey Christian. Let's kill her. Hvad er min bag? Vent, jeg har ulti om 10 sekunder. Så venter jeg bare, så går jeg bare ind. Hun ved jeg, og jeg har lige misbrugt mit stun. Hun ved, du er der. Der er Wardo. Der er der bare spare. Jeg er ret så bange for hende, fordi hun er blevet fed i andre lane. Jeg skal sætte dem her omkring. Jo. Så længe den ikke kan se. Jeg sætter bare to. Ja, min turret skal ikke, skulle ikke kunne se dem. Er det ikke okay? Jo, den går fint. Den går sådan, ja, lidt længere væk måske næste gang. Christian, du skal passe på. Nej, men det var mig, der skulle passe på. Nu er det rigtig sjovt at spille Heimerdinger Jungle. Men det er ikke det bedste, fordi hans gang er ret gode. Det er nemt at undgå hans stun. Det ganger overhovedet ikke. Du har ikke ganget den eneste gang. Nå, jeg ganger bot. Ej, du ganger ikke. Du kom ned for at få kills. Der er forskel på at gange. Jeg er faktisk ret så bange for at gå ind. Det gør jeg ikke. Tanky. Fucking Heimerdinger. Du har ikke stun jeg ser nu. Hvorfor har du ultet dig? Fordi jeg kan. Hold væk. Hold dig væk. Har du aldrig set mig være at spille Heimerdinger, men jeg er OP? Nej, OP det. Altså, det går måske nogenlunde for dig i midt, men jungle, der kan vi godt blive lidt i tvivl om, hvor godt det går. Nej, jeg er dårlig til jungle, det kan vi sgu godt. Hvis man skal køre jungle, så er det fint, man kan have et godt game early og late, tror jeg. Og ikke ligesom os, der ikke kan finde noget early game. Men der skal også være plads til sådan nogen som dig. Og dig. Topform! Topform! Nej, jeg er faktisk god til at køre TF Jungle. Jeg kan bare ikke finde noget gank. Eller tage jungle camps. Jeg er god til at være i junglen. Nu skal du ikke så svært jungle med han. Han er ret svær, fordi han er meget cooldown. Hvis man er AP, så lever man af sine abilities. Jeg vil sige, at han skal køre AP. Kraften med farmers. En turret. Hey, har du ikke ulddash? Ulddash? Så gud. Nej, jeg skal ikke herfra. Ja, du får. Go! Tipper! Go Tipper! Go Tipper! Go Tipper! Go Tipper! Go Tipper! Go Tipper, han er herinde! Go Tipper! Go Tipper! Jeg går den her vej, du går den der vej. Jeg høres kun en turret til at nakke alle buffsene med. Eller dræbe alt med. Min Tipper er død. Du har et stort lus. Er det så ikke her omkring, jeg skal sætte turret med ulvene? Det kan godt være... Nej!
Så langt løber de stadigvæk. What the fuck? Shish kebab, shish kebab. Vi skal ikke en skid. Shish kebab. Oh no. No, not me. Hey, jeg overlevede det der. Hey, skal du ikke have blue buff? Jo, jeg skal lære en turrets. Jeg recaller lige her. Jeg føler mig sikker. Ikke længere. Jeg hjælper lige hurtigt, inden jeg recaller. Lol, der var begge... Du er i gang med to flere jungle monster på én gang. Nej, det var Ash, der angreb den. Nej, jeg så ham ikke. Dammit. Jeg så ham kun lige, da han skød mig. Der står et turret derovre, Christian. Der er klar til at tage ulvene. Nej, tage Wraith. Envision, worth it. Oh, the reward. Hey Christian, bare stil dig derhen, og så har du en free tower til at tage den. Ulve. Ej, vent. Kan man også gøre buggen mod drage? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan da prøve bare lige sådan for sjov, men nok ikke lige det øjeblik lige nu. Måske skal nok gå med ned og fight. Man kan ikke på Baron, for den kan ikke bevæge sig. Det er nok på grund af, at der er de der box, eller måske det meningen, men der er det der. Det er nok derfor, at Baron ikke kan bevæge sig længere. Der er et tidspunkt af en bug, hvor man kunne skubbe dem, er det ikke det? Jo. Ah, shit, jeg er lige kommet lige her. Jeg er så død. Jeg er hovedmine. De døde ret hårdt der. Don't worry, I'm gonna kill that guy. Hun gik direkte ind til sin død. Jeg tænker, hvorfor Kata? Hvorfor gik du ind? Stupid idiot. Jeg gør lige det, Ash, hun... Jeg irriterer Ash så meget, jeg gør. Uh-huh. Og halvet, hun er sikkert galt på mig. Hvorfor skal jeg... Jeg går ned... Helt seriøst, Alexander. Jeg går ned og prøver med bokken på drager. Yeah. Altså, den bevæger sig jo, den kan, og den går også tilbage på et eller andet tidspunkt, men ja, bare lige, men hvor fanden skal jeg stille dem hen? Ja, men den har en virkelig lang range. Nu tror jeg bare, stiller dem sådan her omkring. Altså, lige der. Her omkring. Ja, du kan prøve. Vil det være dumt? Du kan prøve. Bare se den indgældning i starten, for at se. Jeg har bare fornemmelsen, den når skyde, så du kan nå. Nå, den kræfter med skyde, ja. Så skal jeg nok længere ind mod væggen. Og det er jo en range, så jeg tror ikke, du kan, Christian. Jeg kan prøve. Jeg kan med Wraith'en. Så jeg prøver bare at stille den der. Kan du også med den store? Ja. En fiddly dude. Ja, du går væk, fiddlesticks. Hey, der kommer en katter. Nå. Hello. Træk den. Træk den. Gør du? Nej, du kan. Nej, jeg er jo med tæt på. Vi skal nok stå her omkring. Ej, det er nok også lidt for... Ah, what? Der har poppet sådan noget... Et eller andet på skærmen. Jeg kan ikke se noget der. Okay, jeg kom til at poppe en turret. Jeg drev vel hurtigt dragon. Er jeg død? What the fuck? Der poppet et eller andet op på skærmen lige pludselig. Double kill! Jeg har lagt mærke til, hvor tanky hun egentlig er, du efterlod hende. Jeg kan sgu ikke kæmpe, men jeg har ingen abilities. Ingen turrets, ingen kamp. Noget mad. Eller et mad. Jeg har spillet for meget Minecraft i dag. Kort og sagt, no turrets, no fight. Doom! Og så tænder vi den her. Nå, du skal da jo bakke med den her. Næste gang, der vil jeg køre APS i midt. På grund af hendes ulti, så vil jeg bare være The Sniper. Christiane. Er det der sikkert? Åh, okay, du havde en turret. Tag hun. Nej. Hey, kan du ikke skyde noget vision herinde, Asche? Hvorfor skyder Asche ikke noget vision herinde? Kan du ikke skyde idé herinde, Asche? Please. Så hun giver et lille, den der Wraith, den giver et lille lorteskud en gang imellem. Ja, men dragon har for lang range. Jeg bliver lucky. Du skal ikke lukke mig, du skal ikke... Jeg flashede den underlig vej. Fuldkommen retarded. Tipper. Go and fight. Like det går rigtig godt for mig nu i jungle. Når vi lige har lært rosinen. Du mener den bug, jeg lærte dig? Mhm.
Den kan du bare forklare mig, hvis der er den af, så skal jeg skal spille mere. Jeg sagde, at du skulle sætte den der omkring, også før vi tog den første buff. Men hvis du skal gøre det mod Ulle, skal jeg så ikke stille dem. Nu begynder du at have så meget skade, at du ikke har brug for den, for buffen. Nej, Ulve, de er for underlige. De er bare fucked up. Ulve, de er for aggressive, hvis man kan sige det sådan. Nej, her kan jeg godt. Så nogenlunde der. De når da ikke smadret min turret. Jamen nu er det også fordi, de gør så meget skade. Ej, de laver heller ikke specielt meget på den. Den her turret, den står bare her. Hey, jeg vil prøve at give dig dem her, Christian. Okay. Nej, du skal ikke komme så slår her. Jeg skal slå turreten til jer. Ja. Ej, kom her. Jeg vil ikke gøre en skid. Jeg vil bare tiltrække dem. Hallo. Oh shit, det tager faktisk meget skade. Fuck, tager dig. Dut! Fint nok. Kom så. Jeg bagger. Jeg skal lige have blod buff. Turret! Hun er efter mig! Nu er jeg tipper. Nu er jeg klar til næste fight. Men jeg skal altså lige tilbage. Hun er sur på mig, Alexander! Hvem? Nå, det er der. Ja. Ja. Men det fik hun ikke lov til at være, hun er død. Why me? I didn't get you, dude. Did you anything? Fordi hun er sur på dig. Så hvem hader ikke donger ligesom mig? Den eneste, der havde mere end donger, det er sikkert Timo og hans. En fed Timo. Fucking svampe! Ja. For at sige det pænt. Lige meget hvor lidt de skader, så er det bare irriterende. Fordi de folk ved, hvor de skader ikke lidt. Nej. Fordi folk, de ved, hvor du er henne. Vi taber, altså vi har ikke engang smadret tower ud over i bot lane. Nej, det har vi ikke engang gjort. Det er altså, vi har ikke engang smadret tower. We got this. Prøv lige at se, han er bare på top lane og laver magi. Ja, jeg ved ikke, når min film er, så synes jeg ikke, man skal tage surrender game. Jeg synes jo bare generelt ikke, man skal, medmindre det er sådan 100% tabt. Det har de altså ikke tabt, vi har mistet 1, 2, 3 towers. Og hvor mange har vi fået? Nej, men deres, de er low. Alle sammen. Det er sådan et push, og så er de døde. Ja, de kommer bare. Jeg tror de... Jeg kan ikke lige holde dem hen i en fight. Så kan jeg lige tage tower her. Desværre nej. Oh shit. Oh, dobbelt kridtel, krudtel, krat. Jeg er død. Det gik ikke som det skulle. Ah, jeg tog fiddlestick med mig. Men dog er død. Vi var de eneste døde, Christian. Jeg døde så i top lane. Vi er knap så godt forsøgt. Jeg kan faktisk ikke nok. Tre turrets, de er også meget low. Prøv at se, I kan push det der turret nu. Og det er vigtigt. Men måske... Hvorfor har Asha kuset til? Det ved jeg ikke. Ah, hun er blå buff. No. Det er stadig ikke meningen. Nej. Jeg tror, de tager Baron. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tror det. Jeg har bare lyst til tro. Nej, det tror jeg ikke, de gør. Nej. No. Okay. Hvorfor laver hun snabel af efter? Noah. Det er et navn. Åh! Er det dig, der ringer til? Nej, det er ikke mig, der bliver ringet til. For helvede! Jeg håber virkelig, der er sket et eller andet i optagelsen, der gør, at det er blevet stoppet. Så bliver jeg sur. Okay. Jeg fik lige et Riven til at bruge hendes ulti. Helt uden grund. Men min ordentlige ting så... Og dive mig. Det er jo meget, hun så ikke. Det er ikke min. Ja, så dør du. Ja, nice. Det var worth. Hun brugte flash og ulti bare for at fange mig. Fordi at jeg fik hende til waste ulti. Ult. Hvorfor ult er I levende af? Wow, der kom det sådan meget sent. Jeg kan gerne se Leona overleve det der. Dog. Apollo. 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 Det
Det er måske en, der ikke kunne stave til YOLO. Loyo. Den. Jeg tror, de er ude på noget. Eller ikke. Oh shit. Oh, double. Se lige, at de har jukes her. Oh, sugoi. Sugoi? Hvad betyder det? Beautiful. Oh, no. Run! Get fucked. Det var min tipper, der gjorde det hele. Jeg stunnede alle på deres hold, men... Eller på alle i den der fight. Det var kun dig, der døde. Du er ude. Christian, du er ude. Vi mistede kun en på tre. Never. Hvad skulle det der lige betyde? Ja, det er underligt, at Tipper ikke bare flyver efter mig. Tipper, du dør nu. Oh shit. No. Don't do this to me. Han går ondt. Lille. What? 1-0, 12. Hvad mener du det? De tager Baron. Nej, de gør ikke. Ellers så vil jeg kraftedme lave den her bug nu. Kører vi. Med Baron? Nå, jeg troede, du gad lave den, men... Ja, det var... Nej, det tog så drejer. Jeg går med Christian. Jeg kan ikke nå den ned. Du er død. Lol, please. Null turret. Åh, oh, det donker mig ikke at få blue buff, tak. Ej, jeg er midlaner. Nå, kan den gider ikke? Nej, den er også rangy, kan du huske det? Det er godt, men den anden gider gerne rykke sig. Den er for nære i den dorte. Du skal meget længere væk for at få den der til at rykke sig. Så du kan få den mod min turret. Nej, det kunne være meget svært. Good. Hvad lavede du? Det ved jeg ikke. Jeg er stunder, Christian, kom her. Du får ikke en hæsse skridt til mig på Skype. Christian, jeg er stunder. Hvor står? Jeg kaster ild i dig. Nu brænder du lige meget, om du vil have det eller ej, Christian. Hvad? Det brænder så meget, der kommer røde cirkler rundt om dig. Hey, jeg skal købe en pink ward og prøve at lave min pro ward. Her ved Baron, Christian. Okay. Næste gang, jeg recaller, hvis jeg har råd til det. Vi pusher lige et tower til, net. Vi får tænkt dig at push, og... Okay, jeg gjorde lige sådan, at vi sagtens kunne have vundet den der fight, men ej. Jeg gad. Lol, prøv at se, hvordan tipper. Tipper alene. Du vil ikke få mig! Nej, jeg vil ikke gøre. Prøv at se. Jeg fik de der to minions. Nå, jeg skal lige gå ned og se sådan, hvornår fuck at dragon spawnet igen. Jeg skal virkelig tisse, kommer lige lidt. Så det er bare mig og YouTube. Mjæv.
på med Babelman, så skal jeg med min nakkes. Skal vi gøre den? Vi skal gøre det, vi gør det, vi gør det. Jeg skulle lave sådan en lille trap her. Hallo, Vaus? Aha. Bam. Åh, oh, nej. Løb. Næh, en jugt. Nå, okay, det kunne jeg ikke. Jeg har engang lavet sådan en trap, hvor jeg fik et quad war kill. Har du savnet mig? Nå. Jeg forklarede YouTube, hvordan man laver et fucking godt trap. Men jeg havde desværre lige ulti på cooldown, og det lagde jeg ikke mærke til, før jeg blev nødt til at lave trappen. Jamen, du kunne heller ikke se det. Jeg lavede faktisk også en trap sammen med Nikolaj her i går. Jeg gik herind i busken her, ikke også? Ja. Og så blev der siddet mine tre turrets. Det var lige da, de havde taget Baron. Så løb Nikolaj op og begyndte at angribe dem. Og så kom han på ned i, hvad han sin passion her som Aatrox. Og så kuglede han ind til mig, og så kommer de alle sammen efter ham for at nakke ham. Og så pågav mit ult turret, og så nakkede vi dem så hårdt, jeg gjorde. Fik jeg et quad war kill, og så kødte Nikolaj fucking mit pentakill. Selvfølgelig gjorde han det, det skulle han jo. Han havde... Okay. Det er det, du har bedt ham om. Oh my god, nu kommer han. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, jeg bliver voldtaget anyway. Help me. Tiba! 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 Nå, gå væk med en flaske. Yeah. Nå, vi skal have en... Ash-arrow ved overhovedet ramme noget. Vi skal have en Abyssal Scepter. Ja, dejlig Abyssal Scepter. Nå, var der kill? Nej. Abyssal Scepter. Hvorfor har jeg ulti på? Hvorfor? Ja, for det bør gøre egentlig ikke noget. Så skal bare huske det til næste spil, du bruger. Det koster mana at tage den på. Igen og igen. Det koster ikke mana at tage den af, det koster du mana at tage den på. Ja, ja, men du skal bare tænke over det for hver gang, du tager den. Tag den af og på, for sjov. Det vidste jeg ikke, at det kostede mana at bruge hans ulti. Så ser jeg, Alexander. Så ser jeg her. Prøv at se, bare kan jeg gøre så. Åh, nu skal jeg så lusk og sørge for, at den der, den holder sig i skade. Han virkede... Den bliver... Der er ikke... Den skal have dræbt de små først, eller skal der være noget til skaden for den. Ja, bare deres øje selvfølgelig. Dør du? Nej. Er du sikker? Ja, jeg dør, men ja. Men hvad? Vi skal bare fisk lige poppe min ulti. Så der kom sgu da, Alexander. Flash, ult, ignite, puh, jeg har ikke flash. Og så nej, og så jeg vinder. Jeg flash, det brugte jeg på at træffe ham sidste gang med min flash ult. Nej, ikke nogen undskyldning. Hvad er din score? 13-13. Er det ikke 7-11? Nej. Nej, 7-11, det der, jeg købte min Red Bull i dag. Red Bull? Pff. Hvem skal bruge det pis? Jeg har kaffe. Jeg må bedre drikke kaffe efter klokken 5. Det er ikke engang løgn. Ja, om morgenen. Nej. 5 p.m. Og ikke a.m. Men p.m. Er det a.m. ved dig lige nu? For mig, ja. Det er 3:30 a.m. Åh. Oh. Det er det. Kom nu, du er langsom. Langsom. Prøv lige at se, hvordan jeg bare kaster med den her. Hvordan har I fået tænkt sig, at vi overhovedet nogensinde skal redde ham? Og det kan bare ikke være klidt skid. Ja, ham ind i busken. Ja, ind i busken. Okay. Hun hader mig så meget, jeg kan mærke. Oh, ward please. Jeg ved, hun hader så meget. Hvem? Riven? Riven, jeg spørger hende lige. Så siger hun bare nej, Christian. Jeg kender så også ikke, jeg mærker. Jeg elsker Heimerdinger. Det er så juggy. Nækker fucking boom. Ligesom AP Shop. Nej, det er min fucking buff, man. Gå væk! Smite. Hey. Du spejder den forkert endda. Jeg er ligeglad, man. Den fucking cherish skill. You mad? Jeg vil have den her. Den her, Alexander. Jeg er klar, klar. Nej, jeg kom til fail. Jeg skulle danse, så. Men jeg skal gøre den her, så hopper jeg så. Ja, jeg kender godt den på hovedet. Shit, jeg er så død. Så, nu skal der kraft dem ned og lave bug ned i bug ved dragon. Tror du, jeg får lov at lave bug ved dragon den her gang? Det kan du ikke. Det er umuligt. Jeg vil. Ja, så skal du jo nærmest sætte din tower.
Ja. Det her. Eller i spawn. Ja, der er rigtig hjerten. Nej, den skal tættere på. Det her, den skal stå, og sådan set. Har du lagt mærke til Jax, at der er en... Gå væk. Det er de der to igen, du fik dobbeltkæld på sidst, ja. Men den her gang er vi... Nej, jeg skal poppe min ultra-red også. Men du har ikke sådan, jeg skal nu tage den. Jo, jeg havde. Nå, nej. Nej, du har misbrugt den. Nej. Ups. Jeg har faktisk næsten... Jeg har faktisk taget flere turrets end dem næsten nu. Ja, for helvede, man. Vi skal sgu da surrender. Åh, så er det ja. Yeah. Ja, det er så meget endnu en report. Og Israel har så travlt. Åh, Israel. Det der billede der. Hvor var Israel med Hextech Gunblade? Strong. Oh. Det fik jeg, den giver 8 AP til godt. Sikkert, ja, da han så billede skulle have 8 AP. Den er useless på Israel. Den, man kan godt, men den er virkelig bare dårlig at have på Israel. Det er en hybrid-item, og Israel han er ikke hybrid, når han er AD carry. Han kan godt. Og han er heller ikke AD carry. Nej, men han er heller ikke AD. Og han er heller ikke... For helvede, hvorfor mit fucking gagin fucker fuldkommen op? Hvad hedder gagin på japansk, Alexander? Gagin, det har jeg ingen idé om. Gagin? Og hvis ved du ikke det? Hvis jeg havde så godt, ved du godt det? Nej, jeg ved det. Jeg kan ikke snakke ret meget japansk. Så er du da scratch noob, mand. Altså, hallo, kender du ikke en ski ord? Jo. Hvorfor poppede jeg kom jeg til at poppe fucking ult turret? Fordi du er idiot. Det har du at sige ja til, fordi det kan kun give mig. Ja, det siger jeg med mig også til nu. Og jeg lader dig lige at løfte min tallerken. Løft din tallerken? Du har kommet godt op. Det var fordi sådan noget pis med blå mand, hvor vi skulle finde ud af, hvor vi skulle hen, der kom jeg til at... Der skulle vi spise op nemlig. Så jeg skulle hælde noget mad op på min tallerken. Ja, så glemte du at løfte tallerkenen. Så lagde jeg den forkerte side, og det er sådan en plastik-tallerken nemlig. Så den bøjer jo, og så falder alt mad ned i, og så står Nikolajs far lige ved siden af mig af Karsten jo. Og han bare giver det alt, og han bare driller mig med pol i arm, og jeg bare ikke kan løfte en fucking tallerken længere. Nej, det gør du jo heller ikke helt, kunne man jo se. Jeg kan godt. Det kunne man se. Tipper står og camper. Jeg skal lige have stand klar. Give en spawn killer! Ja, jeg spawn. Den spawn camper. Alexander, træk Riven herind. Vi skal pisse lidt. Så meget Riven af. De to Baron! Ja, det ved jeg. Fuck yeah! Go Tipper! Tipper, du må ofre dig. Okay, go Tipper. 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 Oh shit. No! Oh, han skadede mig. Oh, double creepy. Khala shit. Okay, okay, tror du, vi vinder det her? Vi havde det sjovt. Det er sgu smæring. Det er ikke det vigtigste. Vi spiller for at have det sjovt. Nej. No. Oh. So much fun. Yep. De vinder måske nu, men hvad? Hvordan er det? Det skal jeg med at gå heimeding og diff mode. Ved du hvordan jeg gør det? Jeg piller lige nogle nye towers. Nej, ja, vi taber nu. GG VP. VP. Nej, de må ikke finde... Hold crap, han døde. Yay, han døde. Eller han døde. Vi er gode, Christian. Ja, det var sjovt.